Hej, jeg vil lige prøve at vise dig en anden måde at lave et boxplot på. Måske hjælper det dig. Jeg starter altid hernede med at skrive box, og så kommer det frem. Den første, der er her, den fortæller noget om, hvorhen på y-aksen jeg gerne vil have, at mit boxplot skal starte. Og det vil jeg gerne have, det skal være 6. Så trykker jeg tab. Den næste fortæller noget om, hvor bredt skal mit boxplot være. Jeg vil gerne have, at det skal være 1. Så når jeg til min startværdi, eller min mindste værdi, og den er 5. Den næste, jeg når hen til, det er min første kvartil, og den er 15. Så har jeg min median, den er 30. Min tredje kvartil er 62. Og min største værdi er 143. Sådan. Så nu kan jeg se, at mit boxplot ligger heroppe et eller andet sted. Jeg går nu videre til at lave det boxplot for klasse B. Igen skriver BOK, så kommer flere forskellige muligheder frem, men jeg vælger denne her nede. Og igen, så starter jeg ved den første her. Og nu skal jeg lige se, sådan der, starter jeg ved den første, og det er den, der beslutter, hvorhen den skal starte på min y-akses, siger, at den skal starte ved 2, trykker jeg tab. Denne her vil også have til at være en bred på begge sider. Så skal jeg have min mindste værdi, den er 8. Så skal jeg have min første kvartil, den er 12. Og så ved jeg ikke, om du kender eller er klar over, at når man arbejder i GeoGebra, så må man ikke bruge komma, så skal man bruge punktum. Det vil sige, at min median, den er 31.5. Så når jeg til min tredje kvartil, den er 67. Og så når jeg til min største værdi, som er 140. Sådan der. Jeg lukker lige mit Excel-vindue her. Jeg skal ikke bruge det til noget. Som jeg kunne se på din, dit billede, så havde du også været inde og gøre din x-akse mindre. Altså intervallet, kan man sige, havde du gjort større. Så det vil jeg også lige gøre. Jeg mener, der var 20, altså enheden var 20 på din. Og det er den også her. Og nu kan jeg se min mindste værdi for dem begge to. Og min største værdi, som var 143 her og 140. Det er en måde at lave et boxplot på. Jeg gør det altid på den måde, men jeg ved godt, der er andre metoder, der er både hurtigere og nemmere. Så det er helt op til dig, hvordan du vil gøre det. Men her kan du se, der bliver det rigtigt. God fornøjelse!